Fra og med 26. november udvider vi byttefristen for julegaver. Det vil sige, at alle julegaver købt her i butikken eller i webshoppen kan byttes frem til 10. januar 2022. Eneste undtagelse herfor er, hvis du køber restsalgsvarer på udsalg her i butikken. De kan ikke byttes, og de tages ikke retur. Men det skal vi nok gøre opmærksom på, når du køber dem her i butikken. God jul!